Hallo YouTube. Jeg har fået mange anmeldelser på, at der var en del, der har sagt til mig, at de gerne vil se nogle flere Røg i Køkkenet. Og det var en af de gode, populære serier, Anna. Og der er så to med. Vi skulle lave noget mad, vi vil have noget. Hvad var det? Vi skulle have bøf, pomfritter, bearnaisesauce og ærter. Så lad os da gå i gang. Vi henter kød i fryseren og pomfritterne. Så jeg håber, du vil se med. Husk at like, subscribe og kommentere, hvad du synes om det, eller hvad du kunne gøre bedre. Så ja, lytter der. Så er vi ude i køkkenet. Der hvor vi hentede kødet og alt det der. Og på fødderne, det klip, det er desværre gået tabt. Så det har vi desværre ikke med. Men som I kan se her, så har vi startet med at forme bøfferne. Og der kommer der mere til. Vi har sat vandet til at koge herovre. Til vores ærter, som er her. Og så på fritterne. De er her. De er klar til at blive sat i. Vi skal indstille timer der, og dem har vi gang 25 minutter. Men før jeg fandt ud af, at klippet det gik i kuks, der er der så gået på minutter, så er der 18 minutter tilbage, og den kører bare rundt, som det har gjort i andre afsnit. Vanessa. Men nu er jeg gået i gang med at få en bøffer. Godt, det er godt til bøffene, kan jeg se. Maskinen den larmer godt nok, det kan være, at vi lige skulle rykke til et andet sted hen igen. Så er det lige bøffene. Nej, hvor er det herovre? Rykker over i den anden side af køkkenet. Så er det der med i filmen? Ja, ja. Hvor står du? Sådan. Det er lige noget til. Sådan der. Ja. Som så kan se, så har vi så fire bøffer. Okay størrelse. Så har vi kniven her, til, som jeg lige chopper tår med en gang imellem. Og så starter vi sådan set bare. Så vi nu gør sådan set, så I bare ikke kan se det her. Så starter med bare at hakke lidt ned i den. Og lige gøre lidt mere flad. Og så starter med at hakke i den. Hvis du henter nogle krydderier. Så er vi tilbage igen. Vi har prøvet en helvedes masse krydderi på. Denne klip gik desværre også til spille. Fordi min iPad er tør for strøm. Den er tør for plads. Nu smider jeg lige løs ting på. Så er vi ved at være klar til at stege. Vi har prøvet en lille smule skruet ned fra vand til over. Altså, de skal lige kunne høre os, jo. Vi er i gang med at gå af dem. Det går godt. Så har vi bøfferne her. De skal steges. Og de er blevet rigtig fine og lækre. Hvor det har været noget køleskab, vi skal have på eller noget. Vi har ikke noget barbecue sauce, så vi har haft det. Så skal vi have barbecue sauce på. Ja. Der er sådan lidt at koste barbecue sauce. Jeg har lagt ketchup, jeg har lagt kajsers. Ja, det er lige hvad vi havde. Så vi går i gang med at stage bøffer. Skal vi vende tilbage? Så snart er vi i gang. Yep. Vi er tilbage igen. Vi har noget barbecue sauce. Yes, vi er tilbage igen. Vi er i gang med at få stegt bøfferne her. Det bliver rigtig lidt for mumser. Nu kan vi jo gøre det her i dag også. Ja, så det klippet vi gik, og der gik en mere kælskab under igen, på lidt plads. Morpus. Ja. Ja. Det er måske lidt op. Ja, det er godt. Det er godt.
Nu skal du bare lige købe hele vandet, bare slå op med vildt. Har du lige noget, der ikke er flydende margarine? Så er det tilbage igen. Det kan man lige tilbage margarine, så det er sådan, at det er smeltet. Sådan er det. Lækker er der, herregård. Hva? Kom, vi skal i gang her. Vi kan tage det. Jeg skal have det. Sådan. Det var bare vores. Det er sådan, at jeg var i fucking. Men nu skal vi bare lige have noget væk i, og så kommer vi tilbage igen, og børnene er færdige, og alle er færdige, så vi har lige taget noget væk i. Så er maden færdig. Det er færdigt resultat. Åh, står der ikke lige ærte, åbenbart. Ja. Men kan vi da lige tage en smags prøve ude i bøfferne? Så har vi det lige kæmet over på Thor, som synes, det er jo sådan, han sidder der. Vi plejer at tage en test over bøf. Ja, der er i hvert fald. Så lige noget barnæssedes. Fucking barbecue i niveau. Kæft mig godt. Så, nå, det var det. Tak fordi I gad så godt. Husk at like og subscribe. Nu skal I til, hvis I vil se mere med Thor. Så ja. Tak fordi I gad så med. Hej. Morgen.